This is so nice. This is so nice. And you see, they don't have to do anything for the tourists. They just have to go take a bath. What is it called, this one? Pinnavala. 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 Yeah. Så er vi ved Pinnavala Elefant børnehjem. Og Elephant Orphanage. Hvad? Elephant Orphanage. Pinnavala Elephant Orphanage. Så er vi ved Pinnavala Elephant Orphanage. Og det er simpelthen fantastisk at se det her. Alle elefanterne, de er gået ned gennem en gade for at komme herned til floden for at bade. De skal ikke gøre noget som helst for turisterne. De skal bare være elefanter. Og det er en storslået oplevelse. Jeg bliver helt varm om hjertet. Jeg var her ellers i fredags, men der var der 10.000 skoleelever, der skulle ind og se elefanterne, så der måtte vi opgive. Men her på min sidste dag, på min rundrejse, har vi kørt tilbage igen for at opleve det her. Og det er altså fantastisk. Og de nyder det virkelig, det er der ingen tvivl om. Sådan skulle vores elefanter også have det hjemme i Danmark. Vi må lave en flod.